Hejsa, og velkommen til den her video. I dag skal jeg binde en Polarmagnus variant. Den kommer til at se cirka sådan her ud. Den ligner mig, den er originale, men jeg binder den nok lidt på min egen måde. Så se med. Vi starter med krogen. Jeg binder på de her Arix, og jeg binder på de her Light Stinger. Jeg har valgt en størrelse 4 den her gang. Jeg kan godt lide, at den her har en lille smule størrelse. Så det starter vi med at sætte i her. Så har jeg hvid bindetråd. Og vi starter med at sætte tråden på som alle andre fluer. Vi lægger tråden hernede af et pænt jævnt lag. Stopper så den ned omkring mellem krogspidsen og modhæren. Det næste vi skal bruge, jamen, det er, at vi skal have en hale på. Og der kan jeg godt lide de her grizzlyfjer. Jeg har sådan et stykke nakke, hvor der er sådan lidt store umulige fjer. Jamen, den bruger jeg til haler. Starter lige med at trække alt det her umulige af. Så kan jeg godt lide lige at klippe et stykke her. Fordi at så kan jeg lægge den på som hale. Det der er smart ved at lægge den på den måde er, at man kan lige lægge den på her med et par løse tørn. Jeg lægger den sådan lige tre helt løse. Så kan jeg nemlig alt efter, hvordan halen skal være og vende. Så kan jeg lige trække den, så den har den længde, jeg gerne vil have. Og så ellers binde her bag. Jeg synes, det her er rigtig fint. Jeg kan godt lide, at der skal være lidt mere hale, så jeg tager et stykke mere og klipper til på samme måde af den her store mulige fjer. Så har jeg igen et stykke, jeg kan bruge til hale. Lægger det på her. Sætter det fast lige med tre løse tørn. Og når jeg så ved, hvordan jeg gerne vil have halens længde skal være, jamen fint. Så sætter vi det fast. Nu har vi lidt hale, som jeg gerne vil have den. Der hvor den skiller sig lidt ud i forhold til mange af dem, man ellers ser, det er, at jeg gerne lige vil have et par stråler Crystal Flash i halen. Og der gør jeg simpelthen det, at jeg bare lige lægger en lille smule på her. Det skal ikke være en pokkers masse. Jeg tænker to stråler i hver side. Så de skal være sådan cirka længden på halen plus minus. Og jeg lægger lige to stråler på ham på den anden side også. Så er der sådan fire små stråler. Det kan jeg godt lide, at den lige har en lille smule, der lige giver det flash. Ikke fordi, at en duping skal nok give flash, men jeg synes faktisk, det er meget pænt. Det næste, jeg skal have på, jamen, det er en rib. Min rib, der bruger jeg sådan set bare et stykke mono. Jeg har bare noget 0,25-0,30. Det er egentlig ikke så vigtigt. Det, der er mest vigtigt, er jo egentlig bare at lige få et stykke på.
Det er egentlig kun, det er ikke noget, der kan ses på fluen. Det er egentlig kun for at gøre den stærkere. Det er ikke altid, jeg kommer rip på, men nogle gange gør jeg. Det skulle i hvert fald gøre, at kropshaglet lige har lidt mere at stå imod med, når havørens tænder kommer og sætter sig i den. Sådan fik vi en rib. Så skal jeg kropshaglet på. Jamen, samme type som halen. Bare i mindre, så jeg har sådan en også grizzly. Og den binder jeg på i den spidsende. Den skal jo tapere rigtigt. Op imod hovedet. Så jeg binder den på hernede i den lille ende, fordi så vil den tapere større og større efterhånden, som jeg tørner den op af. Sådan der. Jamen, så har jeg min hale, min rib og mit kropshagel. Det næste, jeg skal have på, jamen, det er dubbing. Og jeg bruger det her SLF Ice Dubbing. Det, jeg godt kan lide ved den, jamen, det er det her lille spil, der i. Man kunne egentlig bruge hvilken som helst lys dubbing, men jeg kan godt lide det her lidt lille flash, der i. Det, jeg starter med at gøre, det er egentlig, at jeg lægger et lag på. Det skal hverken være for meget eller for lidt. Det, der er vigtigt, det er egentlig, at det kan børstes ud bagefter. Så det kommer til at ligge lidt løs herhenad, men det skal man ikke være bange for. Det skal nok blive hængende. Der kommer jo både kropshagel og rib på. Det jeg bare vil sikre mig, det er, at når jeg skal i gang med børsten på et tidspunkt, jamen så skal der være noget dubbing at børste ud. Jeg skal lige have lidt mere dubbing. Jeg fanger lidt mere her. Så derfor sætter jeg det ikke på. Jeg har også andre gange sat det på med dubbingløkke. Det synes jeg nogle gange, de måske bliver lige lange nok af fiberne. Det er heller ikke sådan, at den skal have sådan en helt pelset krop. Den skal selvfølgelig være der. Hverken for mig eller for lidt. Det er jo altid lige kunsten af ikke at få dem overdresset. Så skal vi i hvert fald ikke længere op. Der skal jo være plads til kuglekædeøjne, når vi kommer derop af. Det var dubbingen. Det jeg godt kan lide at gøre nu, jamen det er lige med min velcro-børste. Bare lige at få lidt af fiberne ud. Ikke for meget. Den skal nok få nogle flere tæsk, når vi har fået resten på. Men så er jeg da sikker på, at lidt af dubbingen lige er kommet ud. Så tager jeg min kropshagel. Stille og roligt vikler omkring. Og det, der er vigtigt for mig, det er egentlig, at vi lige får startet den rigtige op. Jeg ser, det gør vi lige sådan her. Den får egentlig nogle fornuftige turns her. Ups, så starter jeg lige forfra igen. Det kunne være, jeg skulle bruge min hakkelklemme, men der er nok at være et problem på dem her. Vi kører stille og roligt kropshakle på. Der skal være nogle turns, hverken for mange eller for lidt. Jeg kan godt lide, at der er en lille smule kropshakle. Det er jo transparensen i fluerne, som jeg er sikker på, der også trigger fiskene. Og hvis der er noget, der er transparent, jamen det må da være et kropshagel. Det giver det altid lige en ekstra omgang heroppe, hvor hovedet skal være. Simpelthen bare for lige at
i en fornuftig tapering og lige kan indikere, hvad få lidt normalt look på fluen. Og jeg sørger lige for altså forsikret kropshaglet, så jeg er sikker på, at den ikke smutter nogen steder. Sådan der. Så holder vi lige hele herligheden tilbage. Og sikrer mig, at det sidder fast. Så har jeg min monorib. Og den skal jo så selvfølgelig den modsatte vej. En kropshaglet. Kropshaglet har jeg valgt at køre samme vej, som jeg kører duping på. Og det gør jeg simpelthen for, at kropshaglet kan gå ned og lægge sig i de samme viklinger. Fjerstammen for kropshaglet kan ligge der i samme viklinger som min duping. Jeg bruger lige min nål her til at få duping og kropshaglet her med min rib. Og kører derudad. Og igen, når vi når ud i enden, jamen, så skal vi lige have sikret ribben her. Vi holder stadigvæk lige det hele tilbage. Og vi får lige sikret ribben, at den ikke smutter nogen steder. Sådan. Bum. Det jeg godt kan lide nu, inden jeg sætter den sidste hakkel på, jamen det er lige at give den en lille smule med velcro-børsten her. Og det er simpelthen for at sikre mig, at jeg kan få mere dubbing ud, inden at jeg inden jeg gør den færdig. Hvis nu hacklet gik i stykker, eller der var et eller andet, jeg var utilfreds med, jamen så kan jeg da i mindste bakke en lille smule baglæns, men det her, det ser meget fornuftigt ud. Kropshackle, dubbing, halen, lille smule flash, ser helt perfekt ud. Det næste, jeg skal have på, jamen, det er jo den karakteristiske pinke hackle heroppe ved hovedet. Og der bruger jeg selvfølgelig fluorescerende pink. Jeg har jo lidt med UV, at jeg er helt sikker på, at det giver en forskel. Og det er i hvert fald noget, der virker. Så jeg bruger de her fluorescerende pinke hackler. Det er jo de fleste, gør. Jeg tror ikke, der findes så mange andre. Men UV er i hvert fald noget, jeg er sikker på. Trigger fisken. Jeg ved ikke, om det er tilfældigt, men jeg synes da, hvis jeg har noget med UV på, at i hvert fald i de svære dage ved kysten, der synes jeg godt nok, at det er, når der kommer det på, der gør en forskel. Vi sætter den på her. Fugter lige fingrene en gang, så vi kan starte med at holde dem den rigtige vej. Ikke fordi det er så super vigtigt, de skal nok komme til at sætte pænt. Uanset om man lige holder dem tilbage, men det gør det lidt nemmere. Så jeg får kørt min pink-hackle her på. Egentlig ikke noget imod, at der kommer nogle omgange. Jeg synes egentlig ikke lige præcis den pinke, at man kan overdresse den helt voldsomt. Men det er der nok andre, der har nogle andre meninger om. Men vi låser lige hacklet her. Giver lige et par omgange. Og lige tage med der. Sådan. Og her er det vigtigt for mig i hvert fald lige at holde det hele rigtig godt tilbage. Jeg lægger endda tråden sådan lige lidt hen over hacklet. Og det gør jeg sådan set, fordi jeg skal ind om lidt og have sat hovedet på. Så
skal klippe pænt af. Sådan der. Det er helt perfekt. Det jeg egentlig gør nu, det er, at jeg smider lige en whip finish på. Og det gør jeg sådan set, fordi jeg skifter min tråd til rød. Jeg skal have rød bindetråd på hovedet. Sådan der. Skifter lige hurtigt her. Jeg har kun én trådholder. Jeg ønsker mig en ny julegave. Så kan den her gamle trådholder blive brugt til de andre stykker tråd, man ikke så tit bruger, eller når man kører med tofarvet, så har man da en ekstra holder. Og vi får lige sat den røde tråd, ja. Nå, kom fast. Sådan. Jeg har sådan en rød her. Ligger lige i bundlag på her. Og lige at dække den hvide tråd, og samtidig lige få låst den nye tråd fast. Og vi klipper den i gang her. Puff! Sådan! Det kan jeg ikke leve med. Sådan der. Det næste jeg skal have på, jamen det er et par kuglekæder. Jeg vil godt tweake lidt og få dem sat pænt på. Jeg laver lige to løse viklinger. Og lige holde tilbage her. Laver jeg lige to den anden vej også. Sikrer mig igen det er holdt tilbage. Kigger lige forfra, om de sætter lige. Meget godt der. Skal jeg igen lige sørge for at holde mit hakkel tilbage, og jeg laver bare lige her i starten nogle krydstørn. Sikrer mig det hele, det sidder hvor jeg gerne vil have det. Når jeg laver nogle krydstørn, så laver jeg lige nogle rundtaller. For simpelthen lige at ramme det hele lidt op. Sikre mig igen, at jeg har det, hvor jeg gerne vil have det. Kører lige et par viklinger på udvendigt om. Og inden er de, hvor de skal være. Det er det. Perfekt. Det jeg så gerne vil, det er at låse dem fast, så de ikke ryger af. Og der bruger jeg lidt sekundlim. Normalt så bruger jeg til, som I så på kløverfisken, så brugte jeg en gel til at lime hovedet fast på. Her der bruger jeg simpelthen en flydende, som lige kan løbe ned, så giver det lige 2 minutter. Så det lige kan løbe ned i trådviklingerne og låse det helt fast. Lægger lige et par løse ekstra ovenpå. Så ved jeg, at det er låst. Og slutter jeg selvfølgelig af med et par whip finish. Bum, en. Så lader jeg lige to på, så er jeg sikker. Det kan godt være lidt hårdt ved det, sådan en flue her, når man kaster med den, når den har de her kuglekæderøjne. Sådan der. Og når jeg så er sikker på, at sekundlinen er helt tør, jamen så kommer jeg lige lidt ekstra lak på hovedet. Jeg bruger bare en almindelig klar neglelak. Så kommer det lige ind og ligge, hvor jeg smed sekundlinen. Jamen, Polar Magnus, min variant. Klar til at ryge baljen efter havørreder. Og vi snakkede lidt om UV. Jamen, det virker fint. Hacklet har fin UV, masser af glans i det lille af dubbing. Så
Det er jo perfekt. Knæk og bræk derude, og tak fordi I så med. Smid gerne en kommentar eller like, og subscribe til kanalen, hvis I synes det her er interessant. Der kommer et link på skærmen herinde så længe, så klik og følg med. Kan I hygge jer derude? Hejsa!